I foråret ser Landmand Andersens hvedebestand ved første blik fantastisk ud, men når han går over marken, opdager han igen, at overalt i rækkerne gror italiensk rejgræs. Selvom alt er gået optimalt indtil nu, Anders har gennemført jordbearbejdning, såning og plantebeskyttelse under de bedste betingelser, og i år har han derudover brugt andre ukrudtsbekæmpelsesmidler. Hvorfor er der så igen italiensk rejgræs? Der er mange landmænd, der kender til dette problem. Midler til ukrudtsbekæmpelse virker ganske enkelt ikke længere som før. Hvorfor? Italiensk rejgræs har udviklet evnen til at tilpasse sig til ukrudtsbekæmpelsesmidler, og man taler om resistens. Det kan endda gælde for ukrudtsbekæmpelsesmidler, som man ikke har brugt tidligere. Det vil sige, at man ikke længere kan kontrollere det. Og det kan forårsage høje omkostninger og tab af indtægter. Det er netop her Agris 42 kommer ind. Ved vores pålidelige resistenstest finder du ud af om i så fald hvilken ukrudtsbekæmpelsesmidler det italienske rejgræs på dine marker er modstandsdygtige overfor. På den måde kan du målrettet bruge det, der virkelig virker. For rene marker og optimalt udbytte. Forløbet er ganske enkelt. Bestil din resistenstest på agris42.dk og vælg hvilken ukrudt og hvilke ukrudtsbekæmpelsesmidler du vil have testet. Efter du har afgivet din ordre, sender vi dig et testsæt. Når ukrudtstestfrøene modner mellem juni og juli, indsamler du en kop fuld ukrudtsfrø per mark og sender den tilbage til os i sættet. Vi tager så resten. Vi tester ukrudtsbekæmpelsesmidlernes effekt i drivhuset og laboratoriet og leverer en detaljeret rapport med billeder om ukrudtsbekæmpelsesmidlernes effektivitet til dig. Så ved du helt præcis, hvordan du får mest muligt ud af det næste år. Gå ind på agris42.dk for endeligt at få styr på dit problem med italiensk rejgræs.